european dairy farmers need more and better feed from their own land this is why baronbrug has developed its nutri-fibre technology around the end of the last century cattle feed experts began to notice that cows were suffering health problems because their feed contained too little effective fibre many years of research have led to the solution to this critical problem in the form of a new variant of tall fescue that combines effective fibre with a good feed value for healthy cows and high milk yields. Ja, wat maakt Nutrifiber uniek? Uh, allereerst is het natuurlijk zo dat wij de, de componenten die in Nutrifiber uh, hebben ontwikkeld uh, via eigen onderzoek, jarenlang onderzoek hebben we daaraan besteed. Dus dat is niet iets wat je zomaar even uh, van de plank uh, pakt. Daar, uh, daar moet je heel veel energie in steken. Vervolgens hebben wij de juiste componenten op een manier bij elkaar gebracht dat ze ook in het mengsel doen wat ze moeten doen, namelijk een goede voederwaarde geven aan het dier, zowel voor wat betreft de energie, maar ook voor wat betreft de structuur, zodat ze optimaal kunnen, kunnen presteren. Uh, goede manier. Melkproductie geven, maar ook vooral gezond blijven. We hebben natuurlijk een heleboel kennis in huis, maar met name op het gebied van wat er in de koe gebeurt, hebben wij de hulp ingeroepen van een aantal specialisten, zowel in Nederland, maar ook in het buitenland, Duitsland, daar waar we de kennis vandaan moesten halen. We hebben het materiaal uitvoerig beproefd en in de praktijk is ook bewezen uit onafhankelijk onderzoek dat het doet wat het moet doen. Andere voordelen van NutriFiber die wij natuurlijk in onze ontwikkeling hebben meegenomen hebben, is dat het goed aangepast is aan onze omstandigheden in, in Noord-Europa. Maar ook dat het ras zeer goed weerbaar is tegen allerlei negatieve weerseffecten, zowel te veel water als te weinig water. En dat het ook zeer efficiënt mineralen opneemt, zodat er ook goed omgegaan wordt met, met, met dat wat beschikbaar is om een goede productie te geven. NutriFiber is characterized by a deep root system. That enables crops to produce yields that are 30% higher than those of perennial ryegrass. The grass also shows excellent performance under severe conditions. The long roots of NutriFiber make the most of the minerals contained in the soil, ensuring a crop rich in protein. Finding it to be one of the best grasses that have ever been used, European cattle farmers have been using NutriFiber with great success for many years. It offers cattle farmers solutions for any type of soil, high grass yields and feed for excellent milk production. Wie sind wir auf Rohrschwingel gekommen? Unser Betrieb hat viele leichte Standorte und äh, im Sommer haben wir nicht den nötigen Niederschlag und es wurde gesagt, dass Struktur mit diesen schwachen Standorten und mit wenig Wasser gut zurechtkommt und tief wurzelt und sind jetzt im dritten Jahr mit der Fläche und es gefällt uns bis jetzt ganz gut. Im Vergleich zu anderen Gräsern hat der Rohrschwingel, wie er auch schon so beschrieben wurde in der Literatur, die Fähigkeit, das Wasser besser zu halten oder länger grün zu bleiben. Aber auch gerade die, die Wurzelung, die Tiefenwurzelung ist da. Wir haben auch den Boden aufgegraben, sodass wir feststellen konnten, dass er bis, bis auf 80 cm ans Grundwasser ranwurzelt. Årsagen til, at jeg skulle prøve strukturen, det var, at, at vi havde de gængse græsblandinger, og vi har jorden, som oversvømmes af åens bagvand næsten hvert år. Erfaringen med strukturen er fem år, og den er meget udbytterig i hele, hele sæsonens længde. I vergleich til grinstars äh, den anden mission, kan man sagen. Haben sich alle gut auf unserem Standort etabliert, alle Mischungen. Aber die Struktur stach daraus hervor, dass äh, vom Ertrag her 10 bis 15 Prozent mehr waren und auch vom Megajoule-Ertrag 10.000 Megajoule auf dem Hektar mehr. Und gerade auch beim Rohprotein 500 Kilogramm mehr Rohprotein hatten wir in den anderen Mischungen gerechnet auf den Hektar. Also somit war das sehr positiv mit der Rindstahl-Strukturmischung. tee war. manglende ydelser på de gængse græsblandinger i, i vores område, der det knep med, at det kunne tåle at ligge mere end tre år, og den her den skal ligge fem år og kan ligge fem år og give fuld udbytte i fem år. Køerne har stor ædeløst til strukturinstallation, og det er altid dejligt nemt at have med at gøre, da vi har nogle øh, store mængder, vi skal have håndteret det hele tiden, så det går aldrig varmt. Mælkeydelsen er, den er for opadgående. Vi ligger pt. på 10.500, og man målet om 11.500 om to år. Den har en rigtig god sundhed. Vi ligger væsentligt under vores behandlingsindeks i forhold til øvrige landmænd, der får med andre blandinger. De sparer mig for de omkostninger, at med de 6,1 megajoule, vi kører på nuværende, der blander vi et minimalt mængde halm min i vores ko for fordi det er nødvendigt, det har vi lært ud på marken. Den væsentlige forskel, det er mellem struktur og rægræs, det er, at uh, tendensen til stængelsætning, den er meget større i rægræsser, end vi har i strukturblandingen. Den er en meget uh, mere bladrig blanding i forhold til andre, og, og bladet er jo nemmere at sælge til korn. Viele landvirte suchen vi vi en passende Mischung, die Struktur hat, die Energiedichte hat Und auch verdauliches Rohprotein hat. Und da denken wir, ist Strukturmischung mit dem Sandbetting Rohrschwingel wohl die beste Entscheidung. NutriFiber ist the technology für modern cattle farmers who want more and better nutrition from their own land. The world of dairy farming ist always in a state of flux. Werenbrug offers Cattle Farmers Feed Solutions. For now, We weten dat de wereld verandert, maar we hebben als Baanbrug bewezen in de afgelopen 110 jaar dat we met veranderingen om kunnen gaan. Dus laat de toekomst maar komen.